alle sammen, og undskyld, jeg ikke har været på så meget på min YouTube-channel, men så ved grund af det, så kan vi da lige lave parkour. Er det den? Ja. Så kan vi spille parkour. Ja. Det tror jeg, der kommer sådan nogle agtige episoder af sådan parkour og parkour. Og sådan. Og man kan godt få spat af den her. Det har jeg prøvet. Ja. Lad os tage jungle. Den har jeg ikke prøvet før, den her. Og jeg skruer lige lidt op. Den er skruet helt op. Jeg synes godt, den var lidt lav. Den her er da ikke så svær. Og når man falder ned i vandet, ja, så kommer man til start igen. Okay. Det har lidt godt. Flyt dig. Og jeg tror, der kommer et par episoder. Fuck, jeg fik helt i halsen. Jeg tror, der kommer en masse episoder, for eksempel. Fuck. Parkour. Jeg har ikke noget til før. Og hvordan? Okay, altså. Lad os tage den. Det var den her, jeg fik spat af. Den var så... Jeg hader den. Men nu vil jeg se, om jeg kan klare det. Okay. Jeg kan godt. Jeg var noget, som klikker på den der, og så falder jeg hele tiden ned derfra. Eller var det den? Jeg tror, det er den. Den der. Okay. Jeg er snart over på cookie. Okay. Så tæt på der, hvor jeg døde sidst. Og fik lidt spad. Og gik ud af banen. Okay. Jeg kan godt gøre det her. Ej, undskyld alle sammen. Jeg glemmer en del. Det her er jo minigames episode 2, tror jeg nok der. Jo. Det er jo ikke parkour episoder, det er minigames. Okay. Fuck. No. Jeg har aldrig nået så langt her. Jeg kan godt. Ej, det der vand, hvis jeg rører det. Det er godt. Jeg skal op på hans hoved. Thanks for playing. Jump on my head. Hvis jeg falder i vandet. Første forsøg.
Okay. Okay, mit headset. Det hænger fast med stolen. Jeg tager den. Sådan der. Yeah! Den er faktisk ikke så svær alligevel. End. Okay. Den har jeg. Du er allerede ved at vinde, hvis jeg finder sted derfra. Okay, jeg har allerede klaret den opgave. Lad os tage den. Er der nogen herovre, jeg ikke har prøvet? Den her kan jeg godt huske. Jeg har aldrig klaret den. Den var så fucking svær. Men jeg vil nå vildt langt. Og jeg havde under alle fucking for ind i mig. Men så er jeg bare så glad, når jeg nåede langt. Fordi der er ingen, der når så langt med. Hop. Og hop. Hop igen. Hop igen. Hop igen. Hop igen. Hop igen. Hop igen.